sætter dig ned der på enden. Ja, så vender jeg mig. Så vi kan holde på den her. Ja, det gør vi næsten. Ja. Jeg er godt spændt på, hvordan det går. Jamen, han er der egentlig rimelig meget i læ over det Ja. der. Ja, ja. Så. Hej. Hej. Hey, Alexander, de papir, du er med, hvor er de henne? Vi er oppe i skuret. Det her hjørne her. Så spændende, hvordan det kommer ud. Ah, men manden, han henter. Ja. Ja, Det bliver 3 mænd på den derovre. Ja. Ah, det er meget optimistisk, hva'? At 2 det her Det gået. er vist passet bedre. Ja. Altså egentlig var det allerbedst. Ja. Og så frem, der er det. Så nu har de sejlet. Ja. Ja, hvordan det kan. Jeg tror det bedste var Daniel der. De skal ligge på den anden måde. På en dummebåd. Det kan du godt vente. Ja, jeg vil godt vente. Alexander, bare vent til du skal i. Det eneste, der er vigtigt, er at holde fast i den pose, jeg kan se. Hvad? Hvor er de væk? Så har du gjort det vent til sidst. Jeg har sat mange ski nu.